Rytter Sabine Corfitz Christensen kommer her med Cassiopeia. Katalog nummer 269, Cassiopeia. Hoppe kåret i RDH. Hun er efter Carico. Morfar er elitehængsten Solos Lantinus. Og mors morfar er elitehængsten Castro. Mor til Cassiopeia her er Lantina. RDH-hoppe tildelt elitestatus. Cassiopeia er ejet og opdrættet af Mie Nielsen og Kerstin Skoldhøj i Bollerslev. Det var altså tak til Sabine Corfitz Christensen og Cassiopeia. Her så vi Cassiopeia, og her så man netop, når en hest bliver vist rigtig godt frem, at en hest, der måske ikke har de samme kvaliteter, faktisk bliver bedre og bedre igennem dagen, og begynder at afvikle springene rigtigt. Vi bedømmer den til 7,5 i teknik, 8,0 i galop, 8,0 i kapacitet og 9,0 i ridelighed.